sommersvin og solskinsvær. Solskinsvær. På ny, på ny, på ny. Fuglesang i grønne træer. Må ikke det er jeres sidste øjeblik, at det putter guldrød i maden, Mikkel? Jeg føler mig nødt til at sige, at det er for sent, Bette Mikkel. Men altså, nu ikke er det bra. Skal vi have guld, skal der også guldrødder i. Jeg har altid ønsket at blive landmand. Det frie liv under Guds grønne og blå himmel. Harve, så og høste. Føle svin i sit ansigt sved. Håndsvage krække. Det er ikke fordi det vedkommer mig, men denne Jørn Iversen, det er ikke en mand, jeg vil betro ret meget. Nej, det er gået op for mig. Men hvis I ikke har noget imod det, vælger jeg selv mine venner. Hvis du får betalt, dit dumme svin! Jeg skal! Så lad mig lige minde om, at du ikke har betalt din forpakningsafgift endnu. Ja, det er ikke så vidt, jeg kan se. Nej, det plejer vi jo orden efter høsten. Høsten. Det ser ret så tilsyneladende ud. Tilsyneladende? Vi kunne som leve af høst på folk. Nå ja, det er jo temmelig sæsonbetonet. Men du klarer dig jo også ved egen hjælp. Nej, ikke ved egen hjælp. Det er godt at have gode venner. Ja, det må være dejligt. Maskinen sluger penge, den er kapital. Men er man genial, så må man lide kval. Det er ikke bang bang, hvis det får en sang, hvor tænker nok i gang. Han er anholdt af politiet. Det er ham, der har stukket ild på vores korn.